Gutter, det er det så anlægget, som vi skal spille lidt skæg og ballademusik med. Så lige herhen, ikke også? Der har vi Thomas. Kan I se den her, gutter? Det er en motorsav. Den larmer meget. Okay, klokken den er lige nu. Ja, nu har jeg så sjovt nok ude på, så den er ret mange. Om 5 minutter, så begynder det. Det glæder jeg. Thomas. Hvor er de dumme? Vi kan godt se jer. Nej, det er dumme. Nej, for skæve de børn. Ej, det sidder også ikke derovre. Ej, okay, hvor er det? Ej, de har sat Halloween, hvor det var Halloween, de sidder rundt. Hvor er det tavligt. Okay gutter, det her det er med en vellykket situation. Klokken den her, det ved jeg sgu ikke lige, men fuck det. Så 7 minutter siden vi sidst stod der. Nu er vi på vejen for at aflevere motorsav. Det var fandme sjovt.